skal have tættet fra. Jeg vil godt præsentere Ballerups Musikskoleorkester, Ballerup Brass and Wood, Ballerup Big Band og Baldur. Damer og herrer, giv en stor hånd. Og nu vil jeg i stafet over til Ballerups Big Band, som vi godt kan være stolte af. Det er et super fedt Big Band. Så jeg tæller dem ind nu. 1, 2, og 1, 2, 3, we'll be right back.